Kedelig nyhedsweekend reddet af tsunami. En ellers trist weekend med udsigt til endnu en gang ministerroulade blev fredag morgen dansk tid reddet af et rekordstort jordskælv med dertil hørende tsunami ud for den japanske østkyst. Skælvet var så kraftigt, at både Søren Pind og Birthe Rønn Hornbech blev rystet ud af skærmen. Vi advarer mod stærke billeder. Der er også indløbet flere rapporter om Godzilla-angreb. Eksperter advarer og opfordrer os alle til at holde ekstra godt øje med regeringen, der i ly af weekendens begivenheder har solgt Danmark til en amerikansk investeringsfond. Gud udtaler, så kan de fandme lære det. Og sporten kort.